Hvorfor ændrer klimaet sig? Begrund problemstillingens relevans og aktualitet. Når man snakker om klimaet, så er der mange ting, der er relevant inden for dette emne. Jordens klima er i konstant ændring, og klimaet har ændret sig i fortiden og vil også gøre det i fremtiden. Det varierer over lange tidsskalaer på flere hundredtusind år, men også over kortere tidsskalaer helt ned til et par årtier. Og en del af variationerne i klimaet har naturlige årsager både på lange og på korte tidsskalaer, og blandt andet er variationer i solaktiviteten, vulkanudbrud og ændringer i jordens position og omdrejningsvinkel i forhold til solen eksempler på naturlige forhold, som alle påvirker klimaet i større eller mindre grad. Klimaets påvirkning kan både være negativ og positiv, men det er jo hovedsageligt de negative ændringer, som man beskæftiger sig med. Og så når klimaet det ændrer sig, så følger der også nogle ret alvorlige konsekvenser med. Men hvor alvorligt er det egentlig, at temperaturen på jorden stiger med et par grader? Hvordan kan det påvirke hele jorden? Jo, hvis klimaet det bliver varmere, så vil vandstanden stige. Og mange de frygter, at temperaturstigningen vil smelte store mængder af polernes ismasser. Det vil få havenes vandstand til at stige i så lave områder som f.eks. Bangladesh, store dele af Holland og Indien, samt områder ved Nilen i Afrika vil blive oversvømmet. Dyr- og plantelivet vil også blive skadet på grund af den globale opvarmning. Der vil blandt andet være mere CO2 i luften, og når indholdet af CO2 i atmosfæren stiger, påvirker det kemiske processer i havet. Det gør det sværere at danne kalk i vandet, hvilket gør havet mere surt. Det vil mange dyr have problemer med, så der er mange gode grunde til, hvorfor det er, man bør beskæftige sig med jordens klima. Redegør for centrale geofaglige sammenhænge, der knytter sig til problemstillingen. Den naturlige drivhuseffekt er en forudsætning for liv på jorden. Problemet er den menneskeskabte forøgelse af drivhuseffekten, som især skyldes CO2 fra en stigende afbrænding af fossile brændsler. Men det handler også om udledning af drivhusgasserne metan og lattergas, der medvirker til at øge drivhuseffekten og dermed den globale opvarmning. Og så har jeg lidt om den menneskeskabte forøgelse af drivhuseffekten. Med industrialiseringens start fra midten af det 19. århundrede begyndte atmosfærens indhold af CO2 og andre drivhusgasser at stige som følge af afbrænding af fossile brændsler, fældning af skov og øget landbrugsaktivitet. Hermed forstærkede menneskeheden drivhuseffekten og lagde grundstenene til klimaforandringerne. Stigningen af koncentrationen af drivhusgasser i atmosfæren fører til, at temperaturen på jorden og i den nedre atmosfære gradvist øges. Og i dag er koncentrationen af CO2 i atmosfæren 36% højere, end den var før den industrielle revolution. Og i løbet af de sidste 100 år er jordens gennemsnitstemperatur steget med 0,8 grader. Og som ses på det første slide, har vi figuren her, der viser middeltemperaturen i Danmark fra 1873 til 2013. Og den blå kurve angiver ujævnet temperaturudvikling. Og som vi kan se klart og tydeligt på figuren, ser vi, at der er en tydelig temperaturstigning. Og så på det næste slide, billedet viser den naturlige drivhuseffekt med strålingsbalancen mellem jorden og atmosfæren. Den indkommende stråling fra solen balanceres af den udgående varmestråling fra jordens atmosfære. Strålebalancen er altså betegnelsen for forskellen mellem den oppefra kommende kortbølget indstråling, altså solstråling, og den nede fra jordoverfladen kommende langbølget udstråling. Ved toppen af atmosfæren er der balance mellem den stråling, der kommer fra solen, og den, der sendes ud til verdensrummet. Er den indkommende stråling fra solen reflekterer skyer 23%, og jordens overflade reflekterer 8%, som sendes direkte ud til universet igen. Og alle lysoverflader reflekterer solindstrålingen, som vil sige skyer, skyernes overside, havis og indlandsisen og sne. Der absorberes af atmosfæren 20%, og jordens overflade absorberer 49%. I atmosfæren er der primært ozon, partikler, CO2 og vand, der absorberer solindstrålingen.
Og på jordens overflade optager solindstråling af mørke overflader, hvilket vil sige jord, hav, asfalt og mørke hustage og meget mere. Og der er flere pils bag fordampningen, som fører 23% af varmestråling fra overfladen op i atmosfæren, hvor den afgives som fortætningsvarme. Og så den anden leder varme 7% fra overfladen op imod atmosfæren via termisk aktivitet. Og give en faglig behandling af, hvordan vulkaner påvirker klimaet. Vulkansk aske dannes ved, at gasser blæser igennem den flydende smelte i krateret. Det udslyngende materiale størkner på sin vej op gennem luften og mindre end 2 mm. Vulkansk aske består ofte af glas, som er af chokafkølet smelte, eller som er en chokafkølet smelte. Det er det mest sådan finkornet vulkansk udbrudsprodukt. Og asken fra et kraftigt udbrud kan svæve rundt i både atmosfæren og stratosfæren i årevis. Og i dag ved vi, at det ikke er ved asken, at der er skyld i temperaturfald i forbindelse med stærke eksplosive vulkanudbrud, men det er de udslyngende mængder af svoveldioxidgasser i form af aerosoler, altså små svovlsyrestråber, og de holder sådan svævende i atmosfæren og atmosfæren i årevis og påvirker solstrålingen på jorden, således at vi bliver udsat for klimaændringer i kølvand på vulkanudbrud. Og ved ekstremt voldsomt udbrud kan temperaturen påvirke, så dermed ændre klimaet i årevis. Så derfor er vulkaner med til at ændre klimaet på jorden.